Hej, jeg er makeupartist Christina Bengtsson, og i dag vil jeg gerne vise dig, hvordan du laver øjenskygge til blå øjne. Og til det formål, der har jeg Carmen med her til studiet. Jeg har på forhånd lavet Carmens base, hendes foundation og hendes rouge, så det er kun øjenskyggen, jeg vil koncentrere mig om i dag. Og jeg vil starte med at lægge en eye primer på hele Carmens øje, for at fiksere øjenskyggen. Så lægger jeg bare et tyndt lag primer. Den primer, jeg bruger, den er en lille smule farvet, så den tager lidt af den rødme, man kan have på selve øjenlåget, men det betyder egentlig ikke noget, hvad primer man bruger, fordi vi putter øjenskygge udenpå bagefter. Og sammen på andet øje. Sørg for, at kanterne de er blendet godt ud. Ja. For at fremhæve Carmens øjne vil jeg bruge blås komplementærfarve, som er orange. Derfor vil jeg bruge kobber og jordfarvet i hendes øjenskygge. Så hvis du lukker øjnene for mig, så vil jeg starte med at lægge en meget lys brun i globelinjen. Blende den godt ud. Herefter vil jeg bruge en mørk brun farve med lidt kobberskær. Det yderste af øjet. Så også for at blende kanterne godt ud op i vores anden skygge. Tager jeg så en kobberfarve og lægger på resten af øjenlåget. Også blender det godt ud. Den mørkere farve. Så tager jeg en lidt mindre pensel, som er lidt nemmere at styre. Så skal jeg da til at kigge opad. Yes. Og trækker den mørkeste af farverne cirka 2/3 ind under øjet. For at blende kanten godt ind. Og til sidst lægger jeg en meget lys farve inde ved det inderste, inde ved øjenkrogen. Det hjælper til at åbne øjet lidt mere op, så lukker øjnene igen. De virker lidt større og mere åbne. Og en lys farve op under øjenbrynet. For at løfte brynet lidt. Så går vi lige over farverne en gang til at sørge for, at alting der er blendet godt sammen. Så. Sådan der.
Så mangler vi bare lidt mascara, hvis jeg kan få dig til at kigge. Så lægger jeg et tyndt lag på de nederste læber. Jeg bruger sort mascara på kammen. Man kunne med fordel bruge en brun mascara, da den brune også går ind og fremhæver det blå lidt. Jeg er personligt størst fan af at bruge sort mascara. Hvis man også vil have lidt blødere look, kan man også eventuelt bruge sort eller brun mascara på de nederste vipper. Kun, og så sort på de øverste. Hvis du så kigger nedad. Ikke luk helt. Når du lægger en mascara, så brik den fra side til side. Så får man bedst farven helt ind af løberne. Så her har vi så det færdige look.